Jamen, hvis vi nu lige tager et øjeblik, Ja. så læser jeg spørgsmålet op, og det Det. er vedrørende, hvordan definerer klinisk funktion lægeløfte etisk helt konkret lægebegrebet stationært? Og der siger Svend Viskum, jeg korrigerer mig Svend, hvis jeg siger forkert, hvis borgeren er tilstrækkeligt udredt og medicinsk og træningsmæssigt behandlet, Ja. og Tilstrækkeligt behandlet, det er det samme. tilstrækkeligt, ja okay, tilstrækkeligt behandlet, Ja. medicinsk træning, whatever, og, Smerte og sådan ja, noget. og det ikke har medført en væsentlig blivning, forbedring af borgerens helbred, er det åbenbart formålsløst at udvikle arbejdsevnen. Så er tilstanden stationær. Og så er tilstanden stationær. Ja, Godt, det så er jo det, slukker den. Ja, så slukker jeg hvorhenne? Jamen det her, det er så spørgsmål 2, og sådan kort trukket op, det er, at vi spørger Svend Viskum, hvad klinisk funktion som helhed. Deres lægeløfte etiske begrundelse for at definere lægebegrebet kontraindiceret i flere sager, det her det er altså noget, hvad Bitten og mig vi har taget med ind, at det er kun kontraindiceret, hvis der ikke vil ske veje skader på borgernes helbred og sende dem ud i nye beskæftigelsesrette indsatser. Svend Viskum beder om tid til, at det kan diskuteres i klinisk funktion, inden der svares på det her spørgsmål. Er det konklusionen på spørgsmål 2? Perfekt. Godt. Ja, det er spørgsmål 3 om, hvad klinisk funktionslæge løfter etiske begrundelse er for ikke at tage konkret stilling til, om det er åbenbart formålsløst, hvilket er det samme som ikke realistisk, når de skriver attester til jobcentrene. Som jeg har forstået det, så er det, at i ganske få enkeltsager, der bruger det, man i er forsigtige med at bruge det, fordi det kunne opfattes som om, I træffer myndighedens afgørelse. Er det sådan ja, forstået? Ja, vi træffer. Vi tager en afgørelse på vegne af myndigheden. Så derfor er I forsigtige med at bruge det der åbenbart formålsløst? Ja, ja. Ja, og det er jo et lovbegreb, kan man sige, for det er en væsentlig ting af reformen. Det står jo direkte i lovteksten. Jamen, det er reformen af førtidspension og flexjob. Jamen, tak for det, så det var svar på det. Ja. Det er til spørgsmål 4, der vil jeg sige, at der på klinisk funktions hjemmeside står der, at henvise sager visiteres af en seniorlæge i klinisk funktion for at sikre, at klinisk funktion er enig i undersøgelsens relevansens omfang og at sagen er tilstrækkeligt oplyst. Så spørgsmålet til det her er spørgsmål 4. Hvad er klinisk funktions lægeløfteetiske begrundelse for at indkalde borgere til undersøgelser bestilt af jobcentre, uden at informere de berørte borgere om, hvorfor den visiterende seniorlæge i klinisk funktion finder undersøgelsen relevant og formålet med den relevant. Og Svend, der siger du så, at i klinisk funktion tager det for givet, at kommunen sikrer, at dette sker, altså inden forud for at de bestiller, og at det ikke er klinisk funktions opgave og ansvar til kommunens. Ja. Og så sparker du ind, at I faktisk også afviser sager efter at have været i dialog med kommunen. Ja. Er der noget, du vil tilføje? Vi kan bare tilføje, at kommuner får selvfølgelig, når de indkalder en standard informationsfolder. Men det, jeg hører, I efterlyser, det er en konkret dialog med lige præcis den borger om den sag. Og det gør vi ikke. Nej. Så der har du fuldstændig ret. Men selvfølgelig får de informationsfolder om, hvad der kommer til at ske herinde. Kommunen får den informationsfolder. Ja, det får patienterne også. Når de kommer ind, så skal de have noget materiale ud om, hvad vi... Ja, men det er kommunens opgave at sørge for... Ja, og derfor er jeg enig med dig, det er bare, jeg synes, det er fint, det du har sagt. Ja, godt. Okay, så stopper jeg her. Det her det er det sidste spørgsmål. 5. Og forud for det, så skal jeg sige, at der på klinisk funktions hjemmeside står der også, at klinisk funktion har behov for adgang til alle relevante sagsakter og et underskrevet samtykke. Og så spørger sig Svend Viskum, hvad er klinisk funktions lægeløfte etiske begrundelse for at indkalde borgerne til undersøgelser, som ikke har underskrevet det samtykke til undersøgelsen i jobcentre, og uden at undersøge, om jobcentrene har sendt alle relevante sagsakter til klinisk funktion hos borgerne. Og der siger Svend så, at der måske uden borgeren ved det, allerede ligger et samtykke til klinisk funktion for borgeren i den almindelige samtykkeerklæring, man laver, når man skal lave den forberedende del. Meget interessant, at man ikke bliver vejledt om det i kommunerne. Og at her er det også kommunernes opgave og ansvar at sikre, at alle relevante sagsakter sendes til klinisk funktioner, at det vendes med borgeren. Er det rigtigt forstået? Mm. Og en ting til, at vi skal tilføje. Klinisk funktion må ikke indkalde borgere, hvis der ikke er en samtykke. Nej, og hvor
Så den der med, hvordan sikrer klinisk funktion, at alle relevante sagsakter... Den kan vi ikke sikre, fordi vi er jo ikke synske. Nej, så det er så simpelthen det er, kommunens ansvar. Det er vigtigt, at I ved, for der er en sekretær, der er sat til at tjekke, om der ligger samtykke. Så snart en henvisning kommer ind, så ligger det i standardvisitationen, at det ikke er lærerne, fordi de ikke er så grundige til at tjekke sådan noget systematisk som sekretærer. Nej, selvfølgelig. Ja. at de skal tjekke, at der er samtykke. Og er der ikke en samtykke, så laver vi ingen lægeundersøgelse. Det vil sige, at det ligger skjult i den samtykkeerklæring, man skriver, når man starter med den forberedende sagsbehandler. Nej, hvad hedder den? Den koordinerende sagsbehandler. Ja, der kan der godt ligge en samtykke. Uden at man faktisk ved det og bliver oplyst om det. Samtykke må jeg jo ikke være mere end et år gammel. Ja, det er klar over, men det er den der, jeg synes, den er lidt skræmmende, at man ikke bliver informeret om, at samtykken inkluderer også, at vi kan henvise til klinisk funktion. Ja, så synes jeg også, det er skræmmende. Ja. Men det er vigtigt, hvis der ikke der ligger en samtykke, og ikke altid trækker samtykke tilbage. Ja, tak for det. Og det var derfor, da du skrev til mig, du vil ikke undersøges herinde. Det respekterer ikke, så stopper jeg det. Ja. Jeg går ikke ind og kigger ned i sag, det må jeg ikke. Nej. Skal jeg stoppe den her? Ja, du må gerne. Nå. Det har jeg ikke prøvet. Men der skal ligge en samtykke. Ja. Når nu at sundhedskoordinator udfylder ind i 275. Skal jeg stoppe eller? Ja. Så og I venlig at sende den til, at borgeren og jeg kan læse den igennem, og vi har så i det her tilfælde en del kommentarer. Jeg tror, så vi sendte til lægen, sundhedskoordinator. Og for, jeg tror, der var 3-4 sider med rettelser, altså det blev taget ad notam. Så bliver det vedlagt LA 275. Og jeg finder det jo relevant, at man laver en, man inkorporerer det i den oprindelige LA 275. For ellers så ved jeg godt, så kigger kommunen kun på den, der var i borgens disfavør, og ikke de 3-4 nye sider. At man bør jo have en samlet LA 275 herfra, om det, som vi er blevet enige om. Men det er ikke det, der ikke sker. Nej, vi vurderer i hver sag, hvilke oplysninger synes vi, ud fra vores viden og erfaring, der er relevant at få med. Ikke så sjældent sender borgeren nogle ekstra informationer ud, hvor de siger, det er ikke afgørende for vores vurdering. Så vedhæfter vi det bare sagen. Lægger vi det ikke ind i sagen. Vi mener det her, det var meget afgørende. Ja, lige præcis. Og der vil vi samtidig være uenige. Der vil vi være konkret uenige. Det er også derfor, jeg altid vejleder patienterne om, at hvis I er uenige i vores lægefaglige vurdering, og vi vurderer hver gang, hvis vi gjorde en fejl, så lægger vi os ned. Hvis vi ikke synes, så siger vi til borgeren, så må I være uenige, så må I klage over os til patientklagenævnet. Det vil jo helst undgå. Ja, det kan jeg godt forstå, men det er jo fordi, at der laver vi sådan en vurdering. Og det, der er sagens kerne i det, det er, at alle sager er meget komplekse. Mm. Og hvis vi skulle skrive alt ind, det har faktisk sket par gange, så ender vi på journaler på 20-25 sider. Og det giver ikke et overblik. Det giver ikke et overblik, det er meget, meget værre af det. Ja. Derfor så skærer vi fra, skærer fra, skærer fra, så vi skærer, fordi vi synes, at det er vigtigt. Men der vil vi simpelthen være uenige med hinanden i gang med dem. Mm. Tak, vær meget gerne dialog med jer, men vi vil være uenige. Men det, når nu, der er jo altid tvivlsspørgsmål eller svar med hensyn til skyldes, svimmelhed, det og det, eller kan vi ikke forklare det? Bør tvivlen så ikke komme borgeren til gode, end at man afviser eller negligerer det eller udlader det? Når lægespecialister har skrevet, jamen det og det og den hjernesvulst kan godt medføre svimmelhed, men vi ved det egentlig ikke. Så skal det vel ikke lægge borgeren til last, at der er ingen, der ved det. Nej, men altså, det jeg vender det, eller prøver at nærme mig hen imod, det er, jamen så er hun svimmel, og det ene eller andet, det skyldes måske noget psykisk, og så skal hun behandles med det, og noget træning for svimmelhed og balancetræning. Men når Glostrup for eksempel og hovedpineklinikken har sagt, at vi kan ikke afvise det skyldes den svulst, og så man negligerer det herfra, så er det, jeg tænker, det kan jeg ikke forstå. Jeg mener, så må man lade uvidsheden komme borgeren til gode, det er det, jeg mener. Er du ikke enig med mig i det?
Du snakker om konkret sag. Så, nej, så, jeg mener men, generelt, men, nej, lad os lige prøve at sige, principielt. Jo, altså hvis vi nu vurderer, ja, at lige præcis den oplysning ikke er afgørende for vores endelige vurdering, som kunne være, at tilstrækkeligt udredt, er tilstrækkeligt behandlet. Det giver ikke mening at forsøge flere behandlinger, er tilstrækkeligt afprøvet på arbejdsmarkedet. Det giver ikke udsigt at lave mere. Hvis vi ikke mener, at den oplysning, du kommer ind med der, er afgørende for, at vi kan lave den konklusion, så tager vi den ikke med. Var det så ikke en idé at skrive det? Men vi udlader en del, og hvis vi skulle skrive, hvorfor vi udlader både det ene og det andet, så bliver det meget langt. Men svindhed i den her borgers tilfælde er det essentielle. Men vi kan, vi laver vores vurdering, og det, jeg tror, vi vil være uenige om nogle af dem. Ja, ja, selvfølgelig. Og der har vi, der kan man, balancen er, at hvis vi skriver meget af det, og patienter, der har haft et langt forløb, der er deres sag så stor, at det er virkelig en udfordring for dem, og en svær udfordring, det er altså umuligt at skære nogle ting fra. Og de kan ikke forstå, og det kan jeg da godt forstå, jeg vil selv, når jeg er gået noget op i noget, så er det svært at ikke få alle detaljer med. Jamen, det der går vi ind med ret hård hånd og skærer noget fra, men så vi får et relativt kort stykke papir. Paradokset er så, og det synes at vi det, faktisk, der er en spændighed, man ikke kan forklare, men så alligevel så kommer I med et behandlingsforslag, der ikke er evidens for. Altså noget kognitiv terapi og positiv ting, hvad ved jeg. Og det er jo ligesom de to ting kolliderer jo, at I på den ene side, når man, der kommer tvivlen ikke borgeren til gode, og så foreslår I noget behandling, som der ikke er evidens for, kunne virke på det. Men forstår det, jeg ikke. Det er jo ikke rigtigt, det du siger faktisk. Fordi, men det vil jeg gerne sætte dig bevis på, det er. Vi nævner, at for de tilstande kunne behandlingerne være sådan, men det giver ikke mening at lave de behandlinger her, fordi de har forsøgt. Derfor foreslår vi jo flere behandlinger. Jeg kan godt følge dig, men måske kunne I gøre det mere tydeligt. Vi foreslår netop ikke flere behandlinger. Jamen det skal nok gøres mere tydeligt. Jamen det er så ikke tydeligt nok. Nej, det kommer med. Det kan vi så være uenige, men vi konkluderer, og jeg har selv været med til at skrive, jeg tror, vi har været meget specifikke på, der er ikke flere behandlingsmuligheder. Men det er rigtigt, at for de tilstande, kunne det i nogle sager være sådan. Det er de kendte behandlingsmetoder, som man så er uenige om. Men vi foreslår det faktisk ikke i den konkrete sag. Nej, men det kunne du, fordi jeg har læst, vi sidder faktisk, selve borgeren og Bitten og mig har gennemtæsket den, for vi kan lige så godt sige, vi ved godt, hvad det er for en borger, vi sidder og snakker om. Gennemtæsket den der rapport for klinisk funktion. Det står ikke i relation til svindelhed. Det kommer senere og puttet ind nogle forskellige steder, det udsigt. Det rigtige, I skriver, det er udsigtsløst at gøre noget som helst. Også alle de der træningsforsøg. Det kommer ikke i forbindelse med, nu kan vi da bare tage det der med svindelheden. Nu kan jeg ikke huske det alle sammen. Der er jo sindssygt mange ting i den sag. Men lige omkring det med svindelheden, så man kunne bringe det ind, så borgeren kan se, at der er sammenhængen mellem det, at I siger, det er udsigtsløst og svindelheden. Forstår du, hvad det er, jeg mener? At I bringer det ind i kontekst. Det er, fordi det er jo rigtigt, der står jo, at det er fuldstændig udsigtsløst med noget som helst i den her borgersag. Men så er der jo så selvfølgelig den der med det der kontraindicerede. Men det vil ikke medføre vejeskade at forsøge at iværksætte mere. Vel? Og det kommer som konklusion et sted, og det er skrevet ind midt i nogle notater et andet sted. I den samme rapport. Ja, den sidste der er kommet, ikke også? Jo, men nu snakker jeg om den første rapport, og den sidste var faktisk sådan, okay, synes vi faktisk. Ja, lige præcis på lærte kontraindiceret. Men det er den sidste rapport, der er vores dokument. Bare kommunen også synes det. Ja, men det bliver jo også nødt til at være klar på. Det er måske ret vigtigt. Når borgere kommer ind til undersøgelse, så laver man en primær journal. Og det er den undersøgende læges vurdering ud fra den der første undersøgelse. Derefter er der konferencer, der er samtaler med andre afdelinger, andre afdelinger, inden hvem kommer jeg ind over. Mm-hmm. Og derefter så siger vi, nu skriver vi noget, vi bider til bolle på. Hvad for noget, vi bider? Vi bider til bolle på. Hvad fanden betyder det? Det har jeg sgu aldrig hørt om. Bombast. Nu er det, vi er for at mene. Nå, okay. Men lægejournal har altid været sådan, det er ret vigtigt at vide, det er arbejdsdokumenter.
Og man kan sagtens komme til undervejs og mene noget, som bliver lagt ned. Ja, og noget, der er personligt, altså ja, hvor lægen noget, er kommet ind med sine personlige altså, ting. For eksempel, da folk bliver indlagt i gamle dage, så bagefter er der det, der hedder en gennemgang. Og den gennemgang kan samtidig finde ud af, at det første læge skrev, det er jeg faktisk enig i. Nu afdelingen ligger en ny kurs, og det er sådan, det er. Mm. Sådan er der også her. En læge, der har undersøgt en patient, kan have fået så mange informationer ind, at det første notat, det er faktisk ikke det, der vi mener. Derfor er LA-1075, det er den, vi forpligter os på. Så det, må jeg stille dig et konkret spørgsmål? Vi må ikke forbyde kommunen eller jer at se alle de andre dokumenter, fordi I har selvfølgelig ret til fuld aktindsigt. Men det er LA-275, vi forpligter os på. Men de der tre sider eller fire, der er lægges ved, ja, dem forpligter jeg ikke på, eller hvordan? Skal de lægges ved, mindre kommunen beder om det? Vi forpligter os på, at det vi... Men det har er, rettelserne eller... Og det er derfor, vi sørger for, at alle de rettelser og kommentarer, borgere kommer ind med, de bliver vedlagt sagen, så det ligger i sagen. Men det er bare... Men det, der er vores vurdering ja. Og vores konklusion på det, det er LA-275.